Hej og velkommen til Skjult Kamera Udfordringer. I dette program har jeg lavet skjult kamera på min familie og skrevet nogle udfordringer ned, som skal gøres undervejs. Og for at gøre det lidt sjovere, så har jeg allieret mig med min mor, som også er med på Skjult Kamera Udfordringerne. Velkommen til Skjult Kamera Udfordringer med Mutti og Morten. Vi har sat skjult kamera op i hele huset, og det her det blev optaget efter vi har lavet skjult kamera optagelser. Jeg tænker bare lige, at vi vil forklare scenariet, så jeg sådan forstår, hvad det er, vi skal. Og så vil vi også lige forklare de ting, som vi har aftalt, vi skal gøre undervejs. Så det er sådan, i de her skjulte kamera udfordringer, der skal vi lave nogle udfordringer undervejs, imens vi optager. Og vi skal se, hvor mange udfordringer vi kan fuldføre, inden de opdager kameraet. Vi nåede ret langt i den her omgang, det gjorde vi altså, og det blev ret sjovt. Så hele scenariet er, at vi faktisk skal lave en video, der hedder Never Have I Ever. Jeg har aldrig kørt galt. Så skal I række hånden op, hvis I har. Men det skal vi jo ikke i virkeligheden. Vi skal jo egentlig lave et skjult kamera-show. Måden vi har filmet det hele på, det er, at jeg faktisk har været ude og købe sådan her spionkamera. Det her det er blandt andet et kamera. Det ligner et ur, men det er et kamera. Så havde vi den her kuglepind, som også er et kamera i. Der sidder et kamera lige der. Det blev også nogle ret rystede optagelser, men det var egentlig primært for at få lyden med. Den her, som ligner bare en helt normal oplader. Det her, som er kåret til verdens mindste spionkamera. Jeg havde forestillet mig, at den var lidt mindre. Det kunne godt have været halvt så stor. Og vi glemte også at optage med den, så det den er ret ligegyldigt faktisk. Ud med den. Det første, der skete, det var, at vi lige skulle stresse lidt og være sådan, kom nu, vi skal filme. Vi er klar! Ej, kom nu! Kom så! Man sidder i luksus her. Kan du ikke sidde der? Hej, hej. Nå, jeg starter den. Okay, er I klar? Så når vi alle sammen har sat os ned og er klar til at filme, så skal mor gå ud og tisse. Og vi ved, far han hader, når mor hun skal tisse på sådan nogle irriterende tidspunkter. Ej, jeg må ikke tisse. Hvad? Ej, mor, du skal ikke tisse nu. Ej, er du seriøst? Jeg skal nok skynde mig. Ej, det var da lige så meget, I ventede på. Jeg skal nok skynde mig. Ej, som om det ikke lige kunne vente i 5 minutter. Her slukker jeg hovedkameraet for at gøre det mindre mistænksomme. Men der skete lige noget uventet. Far han fik jo lige pludselig øje på mit ur. Det var ikke særlig godt tidspunkt. Jeg fik æder med nøglen på. Har du fået nyt ur, Morten? Mm. Det er særligt for stort, det ur, er det ikke det? Jo, jeg har ikke helt fået det til at fungere endnu. Prøv at se. Hold op, det er stort, Morten. Jeg prøvede sådan at vise ham det på lang afstand, så han ikke kunne se kameraet i det. Jamen skal jeg så lige overkanten, er det ikke? Nej, det er sådan, det skal være, jo. Nå, okay. Men ja, men der er ikke til den lille arm. Hvorfor? Det fylder jo hele hånden. Han synes, det var et meget stort ur, der overhovedet ikke passede til mig. Oh my god, mor. Mom is ready. Ja. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Min første mission det er at få far til at sige, jeg er en bananflue. Okay, kan vi ikke alle sammen lige sige, jeg er en bananflue? Jeg er en bananflue. Nej, vi skal lige gøre det sådan her. Jeg er en bananflue. Vi har jo også hver især en sætning, vi skal sige tre gange hver. Jeg har sætningen, det er ikke godt nok. Og du har sætningen. Vi har det. Oh. Nej, gør det lidt bedre. Det er ikke godt nok. Jeg er en bananflue. Det er så altså meget svært at få de her sætninger ind på en naturlig måde. Men det lykkedes. Det lykkedes. Det lykkedes. Hej alle sammen og... Hej alle sammen og... Hej alle sammen, og jeg skal tage vores video om mange gange, fordi jeg ved, at de bliver irriteret over det og bliver utålmodige. Så jeg skal prøve at tage den om så mange gange som muligt. Ja, hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jamen, det skal bare lige være sådan ordentligt. Nu er vi her. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, og jeg føler ikke, det er godt nok. Okay. Vi har det. Okay. Så dig. Det tager godt nok lang tid for at lave en intro. Jeg undrer mig over, at der ikke er nogen som helst, der bemærkede, at jeg bare pludselig udbrød det der. Der var slet ikke nogen der. Det var bare sådan, det er meget normalt, at sidder og synger. Hej alle sammen, og velkommen til Never Have I Ever. Hvad er det? Jeg ved ikke, om det var godt nok. Tak for I så meget. Kan I ikke lige være lidt mere hype? Så har vi også et stikord til hinanden. Når jeg sådan siger, at nu skal vi lige være lidt mere hype. Så mor, hun skal være ultra hype. Hun skal være over hype. Kan I ikke lige være lidt mere hype? Ja, Max, du siger sådan lidt. Hold op, mig på, men vær nu bare lige lidt mere hype. Okay. Ah, hej. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Du er rimelig hype i den her video. Ja. Og igen, mega underligt, at folk ikke sådan synes, det er underligt. I dag der laver vi Never Have I Ever. Vi skal svare på nogle spørgsmål. Never Have I Ever. Jeg har aldrig. Jeg har lige klippet mig selv. Jeg har aldrig kørt galt. Hvis du har kørt galt, så rækker du hånden. Har du kørt galt? Jeg har aldrig kørt galt.
galt. Ja. Jeg har aldrig kørt galt. Ej, nu ligger I jo ikke lige så meget ude på landevejen, som vi andre gør, vel? Ej, kan vi ikke lige tage den igen? Nej, hun var den eneste, som bemærkede og sagde, mor, er det ikke sådan lidt for meget, eller hvad? Ja, ja. Men alligevel så er det sådan, nej, okay. Jeg har aldrig kørt galt. Jeg har aldrig. Okay, så far, du har kørt galt. Ja, ja. Yeah. Okay. Bare han får point, og det gælder mig ikke for point. Taberen spiser chili. Taberen spiser chili. Lige for at gøre prikken over id i forhold til at gøre dem mere utålmodige, så skulle jeg lige få noget i øjet og gå ud også. Taberen spiser chili, fandt. De gør alt for, at jeg skal tabe, og jeg spiser ikke chili. Ej, oh my god. Ej, vent lidt. I skal jo bare lige huske én ting, det er, at man skal ikke få sig presset til nogen måde. Kan du holde din mund lidt? Jamen, prøv lige, jeg har lige fået noget i øjet. Skal du nu være stag, Morten? Jeg har fået noget øje. Hvad har du fået øje? Oh my god, mand. Du har svinglet af det her, mand. Der gik lang tid i videoen, før de begyndte at synes, at vi var rigtig mærkelige. Ja, der går rigtig lang tid, før de sådan begynder at synes, det er underligt. Så var du min lens, nu er jeg bare taget den ud. Nej, så kan du ikke se noget heller, ja. Men kan vi ikke lige tage det spørgsmål igen? Ja, det har vi jo gjort én gang. Vi har faktisk gjort det 3 gange. Jamen, jeg føler bare lige, det skal lige være lidt bedre. Nå. Ej. Jo. Morten. Og far, kan du ikke bare lige være sådan lidt mere, woo! At jeg har kørt galt. Kan der ikke være, Jeg siger den igen, og så nu gør vi det. Giv bare klar på at tage den om 100 gange. Svar altså på det samme spørgsmål, som egentlig er et mega kedeligt spørgsmål. Jeg har aldrig kørt galt. Ja. Jeg har ikke galt. Det har jeg jo, siger jeg. Ikke. Okay. Og Morten, du skulle jo sige så mange gange som muligt i videoen, pølsemix. Ja, pølsemix. Ja. Pølsemix! Kommer ikke til at ske. Vi skulle begge to en gang kaste en pude i hovedet på far. Ja, du gjorde det først. Ja. Jeg har aldrig stirret på min lærers numse. For kan du ikke lige sige, at du har gjort det? Nej, det har jeg ikke! Jo, det kan jeg ikke engang huske. Jo! Hold lige hør, I vil jo bare have jer. Det lykkedes også, uden han egentlig bemærket, at det var mærkeligt. Ja, det var egentlig også ret mærkeligt, at han ikke synes, det var underligt. Nå. Vi har det. Så nu gør det det, far. Jeg har aldrig stirret på min lærers numse. Og så kig alle sammen på mig, skal jeg så række hånden op? Jamen det har du jo. Okay, det er 2 point til far. 2 point til far! Jeg har aldrig fået en lussing. Far, du har også fået en lussing. Med alle de damer, du har prøvet på, far. Altså, jeg har ikke fået en lussing af en dame. Jeg har fået en lussing af en mand. Den har jeg ikke regnet med. Den historie, den skal vi ikke høre nu, far. Det vil vi overhovedet ikke høre. Nej, det var vist en pølsemix-party, du var til. Okay, prøv lige at vente. Okay, vi tager den lige igen. Ja. Fimler vi helt for højt? Jamen, jeg følte det der, det blev sådan virkelig mærkeligt. Vi tager den lige igen. Er I klar? Ja. Hej alle sammen, og velkommen til... Starter vi fuldstændig forfra igen nu? Ja. Oh my god. Jeg har aldrig kørt galt. Ja, det har jeg. Hvorfor gælder du det, Anna? Nu mere tiden går, nu mere hype skal jeg også selv blive. Og jeg skal komme op på samme niveau som dig, sådan så det hele det bare bliver så mærkeligt som overhovedet muligt. Okay, er I klar? Næste spørgsmål. Ja. Så far, du har altså en chili på dig nu, så det vil være chili. En chili. 1 point, 1 chili. Ja. Jeg har aldrig stirret på min lærers numse. Woo! Det har jeg ikke. Nej! Jeg har ikke. Okay. Jeg har aldrig brugt mine forældres penge, uden de vidste det. Nej! Det har Naja. Nej, Naja! Ej, Naja! Ej, nej. Pølsemix! Okay, er klar? Næste spørgsmål. Hvad sker der lige her? Det er totalt lejligt. Jeg har aldrig fået en lussing. Ja. Og far har fået en lussing. Far har fået en lussing. Næste spørgsmål. Okay. Jeg har aldrig haft et nytårsforsæt. Nej, hvem har ikke haft det? Det har jeg! Det har jeg ikke, fordi jeg har ikke holdt det. Jeg har også haft det. Jeg har 2, og du har 2 og 3. Nej, jeg har 2. 2 og 3! Altså, det her er en seriøs video. Hvorfor tror du, det er en seriøs video? Det er meget mærkeligt, synes jeg. Nej. Det er også en mærkelig familie. Citron på pizza! Flere spørgsmål! Okay, vent lige. Jeg føler, det blev lidt mærkeligt. Vi er meget så tæt. Hvad? Jeg fatter ikke en skid af, hvad der skete der. Okay, vi prøver igen. Ej. Helt forfra igen? Ja. Men den her gang sådan altså, lidt... Hvor svært kan du lave? Lidt mere hype, eller hvad?
lidt mindre hype. Altså, når jeg først begynder at blive overhyped ligesom dig, så kan de godt se, at det begynder at blive lidt underligt. Og Max, han opdager faktisk også kameraet. Jeg prøver lige igen. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Mortens kanal. Det her, det er Never Have I Ever. Og det er pølsemix. Hvorfor siger du pølsemix? Kan vi ikke lige alle sammen sige pølsemix? Hvorfor skal vi sige pølsemix? Pølsemix! Mega lækkert nok. Så afslører Max os ikke. Nej, han, det er faktisk ret fedt. Han fortsætter bare. Ja. Men jeg opdager også hurtigt, at Max han har opdaget det, fordi han begynder bare at være med på de her ting. Mm. Pølsemix! Pølsemix! Hvorfor skal vi sige det nu? Pølsemix! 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 Okay. I den her video, der skal vi altså svare på en masse spørgsmål, som er jeg har aldrig spørgsmål. Og lad os bare hoppe direkte ud i det. Jeg har hoppe. Okay, skal vi ikke lige hoppe os? Nej! Jo, lad os hoppe. Ej. Kom, jo, kom, far. Kom nu, far. Ja. Hop. 3, 2, 1. Hop! Nej, hop hele tiden. Er det skjult kamera, det her? Hvad sker der? Jeg prøver sådan en ny stilart af. Sådan, når jeg klipper, så prøver jeg det skal masse, jeg godt have lov på dig. Så prøver jeg en masse sound effects. Jeg havde endnu en mission, det var, at jeg skulle få far til at vise sin mave. Den var lidt svær, synes jeg. Ja. Hvordan man lige skulle få den ind i det hele. Er I klar? Jeg har aldrig vist min mave på dansegulvet. Men så skal vi gøre det nu. Altså, så skal vi vise vores mave, mens vi danser nu. Nej. Jo, vi skal. Ja. Det må vi gøre så. Det skal vi nu. Far, så gør du det lige. Hvad skal jeg nu? Ja, far, du gør det lige. Hvad skal jeg? Stille op og gør sådan her. Ja. Kom. Fanden, men det er fordi, at så indsætter jeg et dansegulv. Vi råber alle sammen pølsemix. Hvor lige hører, hvorfor er det nu lige? For det tiden, der var det også alle sammen. Nu er det kun mig. Nu gør du det bare. 3, 2, 1. Hvad skal jeg? Pølsemix, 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 pølsemix. Du skal danse. Nej, jeg gider ikke at danse op. Hvad sker der oppe i hovedet på jer, mand? Nej, det blev en mærkelig video. Jeg har aldrig så langt med mit kommende nu, mand. Hvad siger du? Er der skjult kamera derovre? Ja. Er det skjult kamera? Jeg tog det til at starte med, så jeg skulle bare med Morten. Jeg tænkte, det må der være en eller anden det her, det er det her er et skjult kamera. Er det? Ja, er det? Ja. Og mit ur er et skjult kamera. What? Nej, det er perfekt. Og den der stikkontakt er en skjult kamera. Og der er GoPro derhen. Jeg så godt det der. Jeg tænker, at det var f***ing mærkeligt det her. Så vidste jeg ikke helt, hvad det gik ud på. Så det var mærkeligt. Men jeg vidste ikke helt, hvad I prøvede at gøre. Og vi bare prøvede at gøre. Det er jo ærgerligt ikke noget utis. Hvad handlede det her? Det var skjult kameraudfordring. Jamen, det er mærkeligt. Ja, det blev godt nok mærkeligt. Er den færdig? Ja. Jeg tænkte, at den mærke, hvorfor skulle tage den om 7-8 gange? Men jeg, bare, hej og velkommen. Jeg kan godt lide, at I stadig bare sådan hoppede med på, at jeg bare sagde, at vi skulle være mere hype. Det gav ingen mening, at mor hun var så hype, og I bare overhovedet ikke synes det var mærkeligt. Og nej, hun synes det var lidt mærkeligt. Ja. Jeg tænkte ikke over det. Der gik lang tid, før I opdagede, at det var skjult kamera. Så vi lykkedes, mor. Det gjorde vi altså. Det var lidt ærgerligt, at vi ikke fik sat de her kameraer lidt bedre op. Bare den er anvendt forkert. Ja, og den havde jeg vendt forkert, så den filmede kun Max. Husk at abonnere, det er gratis, det er nemt og lækkert. Skal jeg lave noget mere af det her? Hvordan og hvorledes? Og hvem skal jeg gøre det på? Skriv ned i kommentaren. Husk at følge hele familien, der er link i beskrivelsen. Og vi ses i den næste video. Yeah. Farvel! Farvel, Lars!